Hvordan gik det? Det gik godt. Den er lukket. Vi skal til at lave samarbejde med en virksomhed, som har 6 destinationer i Syddanmark. Hej, velkommen til dagens vlog. I dag, der havde vi egentlig glemt, at vi skulle vlogge. Så klokken den er blevet 11:45, og vi er lige blevet færdige med at spise frokost. Og nu går vi i gang. Og der skal ske en masse spændende ting her i eftermiddag. Jeg skal faktisk ikke lave noget interessant. Jeg skal sende rapporter ud til alle vores kunder, så de kan se, hvad vi har lavet. Og sende et par kommentarer med, lige kigge på, er der nogen, hvor vi skal lægge en ekstra indsats. Er der nogen, hvor det bare kører, og vi bare skal sige thumbs up, fortsæt med det, og ja, jeg skal kigge på, hvordan det går for alle de kunder, der er her i huset. Hvad skal du lave resten af eftermiddagen, Kasper? Jeg styrer på leverandørservice, og jeg skal begynde at smide nogle af vores partnere ind i vores nye CRM-system. Så man kan godt fornemme, at det er et sløj eftermiddag i dag? Det er ikke en sløj eftermiddag, det er bare sådan, det er nogle træls ting, der skal laves. Så det er sådan, det er også derfor, nu vi starter med vlog kl. 12, og det er sådan, jeg vil ikke sige, det er oppe i bakke, men jeg tror ikke, det er de mest spændende opgaver, vi har i dag. Og jeg tror også, det er fint, at man lige får at se sådan den side af iværksætterlivet, fordi det er nogle lidt andre ting, vi sidder og laver nogle gange, og det er sgu ikke altid, det er store møder og spændende ting, man laver. Nogle gange skal det også bare styre på nogle helt elementære ting, for at forretningen fungerer. Og selvom man måske ikke altid synes, det er mest spændende, men så er det bare rart at få det gjort. Se, sådan er så sådan en rapport ud, og så står der egentlig bare en masse om, hvor mange besøg man har haft, hvor meget salg man har haft, og om det er gået op eller ned, og det er super spændende. Og dem her, dem sidder jeg så og læser igennem for alle de kunder, hvor jeg er tilknyttet som rådgiver, og så sender jeg dem videre til kunderne med et par kommentarer på, hvad vi har tænkt os at gøre, hvis det ikke går så godt, og hvad vi skal fortsætte med at gøre, hvis det går godt, og ja. Og så får alle kunder så også mulighed for lige at tage en snak i telefonen med mig, hvor vi snakker det igennem, og det plejer vi at gøre en uges tid efter, jeg har sendt rapporterne ud. Og så har jeg et enkelt møde med Mikkel, som er praktiker, hvor vi skal snakke lidt om vores nye podcast. Podcasts er det jo faktisk, vi laver 2 styks, som skal i gang til februar. Så det skal vi have snakket lidt om, brainstormet lidt på. Og så skal vi have kigget på noget nyhedsmail, vi skal have til at køre i SEO Service. Der har vi lidt forsømt vores eget nyhedsbrev, og det holder ikke længere. Så det skal vi også lige have sat gang i. Og en masse andre ting. Så det bliver en super fed dag. Jeg håber, at du har en rigtig god dag derude, og tusind tak for, at du sender. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Hvis du har set vores nytårstale, så vil du vide, at vi har en masse spændende mål for i år. Et af dem, det er, at der skal fuld fart på venture. En af de hemmelige ingredienser til det, det er Mikkel, som sidder lige her ved siden af mig. Fordi han skal hjælpe os med at få tid til at lave alle de nice ting, vi gerne vil. Skrue op for vloggen, lave en podcast, være lidt mere aktiv på sociale medier og alle de der ting der. Og det bliver mega fedt. Jeg glæder mig sindssygt meget. Er mere sker noget spændende siden sidst? Er der det, Mikkel? Er der sket noget spændende i vores liv? Jo, ved du hvad? Bliv hængende, jeg har noget fedt. Jeg har fået dem her. Dem her. Og til jer, der ikke ved, hvad det her det er, I burde virkelig, virkelig begynde at følge Gary Vaynerchuk. Det her, det er et par af Gary V's sneakers, han har lavet sammen med K-Swiss. Det er dem, der hedder 001, og dem er jeg sindssygt glad for. Jeg fik dem af min kæreste julegave. Hold kæft, hvor jeg elsker dem. Jeg er jo mega Gary Vaynerchuk-fan. Det vil du også vide, hvis du har fulgt med et stykke tid. Fordi jeg er nok Danmarks største Gary Vaynerchuk-fan. Så dem er jeg meget glad for. Jeg har dem stående heroppe på kontoret, og jeg har lovet mig selv, at jeg ikke vil gå i dem udenfor, for jeg vil ikke slide på dem. Fordi de er åbenbart, fordi de blev udsolgt så hurtigt, blev et samleobjekt og steget helt vildt i pris på eBay eller et eller andet. Det er jeg nu lidt ligeglad med, for jeg har ikke tænkt mig at sælge dem, men jeg vil passe på dem. Så det her, det er faktisk min arbejdssko. Min hustle-sko. Så dem er jeg sindssygt glad for. Super fede. Håber også, du synes, de er seje. Prøv lige at se dem. Mads, vi laver lige en lækker montage med de her sko her. Lad os gøre det. Montage. Men jeg vil med mine sko.
det var egentlig bare lige en kort overspringshandling. Jeg burde egentlig bare komme tilbage til mine rapporter, så det gør jeg nu. Vi snakkes ved senere, når jeg er færdig på et eller andet tidspunkt. Don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations. I'm going again. I've been going in. I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this. Telling me I should do that. Jeg skal stoppe med det her med at pege. Jeg gør det hele tiden. Jeg gør altid sådan her, når jeg starter klip. Det er sindssygt. Det var vores møde. Vi har lige fået planlagt nogle e-mail flows, vi skal lave til SEO Service og til Venture. Sådan at det bliver super fedt at tilmelde sig vores nyhedsbrev. Og vi har nok ikke vores nyhedsbrev klar, når den her video kommer op. Har vi det? Nej, ikke endnu. Nej. Så du kan ikke tilmelde dig vores nyhedsbrev endnu, men glæd dig. Det bliver det fedeste nyhedsbrev i verden. Og der bliver tips og tricks og fejl, og vi griner og vi græder, og det bliver skide godt. Så glæd dig til det. Jamen, vi skal jo til at lave et nyhedsflow til Venture. Ja. Så vi tænkte på at... Og lige Venture-serien noget nogle gode fif til, før de starter deres virksomhed, hvad de sådan skal gå i gang med, og hvad du ville ønske, du havde vidst, før du startede din. Jeg tror, det jeg ønske, jeg havde vidst, det var, at først og fremmest sådan økonomi, hvor Martin spiller ind i et startup, og hvor vigtigt det er. Måske det at vide, at der ikke er nogen sådan rigtig måde at gøre tingene på, men at man skal finde sin egen. Den er også vigtig. Noget af det, som jeg gjorde forkert i starten, som jeg ville ønske, jeg havde vist, det er, at man behøver ikke at skulle finde frem til alle svar selv. Altså, man kan sagtens spørge erfarne mennesker og folk, der har været igennem det før. Måske noget med at bruge sit netværk. Det er ofte en ting, som jeg tror, mange iværksættere gør forkert. Fordi, altså, nu ved jeg, både Markus og jeg, vi brugte jo starten på at sidde enten i min fars loft eller derhjemme, hvor man så arbejdede, og så brugte man tiden på at finde ud af alting selv. Ja. Jeg har lige fået et opkald fra en af vores samarbejdspartnere, som jeg var ude i møde sammen med tidligere, faktisk lige inden nytår. En ret spændende case, hvor vi skal lave noget for en virksomhed i hele Syddanmark. Så nu bliver det spændende at se, om det er blevet til noget. Hej, det er Kasper. Hej, Kasper. Hvad så? De havde sagt ja til tilbuddet der. De har sagt ja til det? Ja. Ah, fedt. Hvornår skal vi i gang så? Jamen, det skal vi da. Hvordan gik det? Det gik godt. Den er lukket. Jeg skal til at lave samarbejde med en virksomhed, som har 6 destinationer i Syddanmark. Det bliver spændende. Og til jer nye venture-seere, så det her, det er det højeste, man når af begejstring, når Kasper Edens har fået et salg. Stensikker hver gang. Jeg dansede bare. Så det, jeg dansede godt. Mm. Hey, hvad så? Hey, hvad så? Hey. Hey. Vi skulle komme til at glemme at filme sidste uge. Så vi er i gang med at filme den vlog her nu. Fed. Lige præcis. Fed. Så jeg tror, vi stopper dagens vlog nu, fordi nu er Masser. Og han skal have lov til at arbejde med det her materiale og lov til at redigere det. Så tusind tak, fordi du så med. Du må have en helt, helt fantastisk dag. Og husk, at vi vil sætte rigtig stor pris på, hvis du har lyst til lige at smide en kommentar eller et like til den her video her. Det gør, at vi kan nå ud til mange flere mennesker, og det bliver vi så glade for. Er der mere at sige? Vil du sige noget, Kasper? Kasper, han vil også sige tak for i dag.